Den her dag, vi forlod pladeselskabet og kom gående ned ad Købmagergade med en pladekontrakt i hånden, der kunne vi jo godt lidt se, det her, det var the stuff that dreams are made of. Vi legede, og så pludselig så lå vi nummer 1 på top 10. Ikke? Vi prøvede nogle ting, som aldrig var set før. Ja. Også det der med klassisk musik og så videre. Ikke? Det var meget originale idéer, vi brugte. Det var nyt. MC Einar eksisterede kun i 2 år. Men inden indre stridigheder splittede gruppen ad, nåede de at skabe et solidt fundament for dansk hiphop. Det hele blev så surt jo, og det var lige før, vi gav hinanden hvad fuckfinger, når vi sås, ikke? Dette er historien om MC Einars storhed og fald. I midten af 80'erne finder de to teenage-drenge Nikolaj Peik og Jan Cabré hinanden. De er begge en del af den københavnske hiphop-undergrund, hvor de dyrker graffiti og breakdance. Deres inspirationskilde og forbillede er den amerikanske hiphop-scene. Det vi helst ville være, det var Nia fra New York, ikke? Altså det ville vi gerne, ikke? Fordi de var så cool. Challenge and opportunity to rise above the stinking debris. You gotta start with nothing and then you build. Follow your dream until it's fulfilled. Når det var helt ekstremt, så var det sådan noget med nogle drenge ude fra Lyngby i øvrigt. Gik ned til Istedgade, så gik de ned der og kiggede på alle lyderne, og så sagde de til hinanden, det her det er fuldstændig ligesom i In the Bronx. De to EFG-elever hænger ud i ungdomsklubben Thomas B. Heile, som på det tidspunkt er centrum for det københavnske hiphop-miljø. Det bestod dengang af ca. 300 teenage-drenge, som breakede, malede graffiti og dyrkede musikken. Der er mange her i Danmark, de forbinder det her hiphop-kultur med små dansende drenge ude på gadehjørnerne med hvide handsker og nye ghetto-blaster. Sådan var det jo også for et års tid siden. Nu er der kun en lille gruppe, der danser tilbage. Og det er jo det sejeste, ikke? Nu eksisterer hiphop-kulturen som subkultur, og for det meste inden København. Nu er det de seje, der danser. Come on, y'all, let's break this. Jeg nærmest var helt vildt god, og jeg var helt vildt dårlig til at danse. Derfor var det meget vigtigt for mig, at jeg havde Jan med ind til byen, når jeg var inde i byen. Fordi at hvis ikke jeg selv var god, så skulle jeg i hvert fald være sammen med en, der var. Jan, han var def. Han havde var i Nike-dragt, rød og hvid. Ja, det tror jeg. Ja, det var ret fede. 80'er-garn. Bundesliga-garn. Til gengæld er Nikolaj Peik en respekteret graffiti-maler og bagmand for Danmarks første graffiti-gruppe, Wack Gang. Yo, D, that's me, the king, the MC. Rhyme get mine on a T.O.P. Can another MC ever f***ing me? Det var noget med, at Nikolaj købte nogle pladespillere, og så var jeg misundelig. Og så var det noget med, at så havde jeg fået min børneopsparing, og den blev selvfølgelig brugt på det. Så gik jeg ud, og købte 2 teknisk 1200, og så i løbet af ingen tid, så var jeg også disjunge. Ja. Jan Cabré og Nikolaj Peik bliver hurtigt dygtige DJ's og spiller på Thomas B. Heile hver fredag aften. Jan tager navnet DJ Jan, og Nikolaj Peik går under navnet DJ Cool Kyle. Musikken og livsstilen er mere end bare en hobby for drengene. Det er blodigt alvor. Der var stenhård rangorden, var der, ikke? Det handlede om at være den bedste, og alle dem, der ikke... De bedste konkurrerede mod de bedste. Det kommer af, at man er meget højere og siger, vi er de bedste. Ja. Og så begynder man at udfordre og se, om de kan gøre det samme og sådan. Men det og se, om de er bedre til det. Men dem, der vinder, det er altid dem, der er inde. Så vi synes, vi var verdens bedste DJ's. Så vi havde bare sagt til alle, at hvis nogen mente, de var bedre end os, så kunne de bare stille op, så ville vi konkurrere dem, og så ville vi stille os op i en battle, som det hed. Det gælder om at jorde den anden ned. Battle, det betyder at udfordre på, ikke? Ja, ligesom, nej, battle, det betyder krig. Okay? Men vi må bare ikke røre modstanderen.
Udfordringen bliver taget op af de kyndige DJ's The Duke og DJ Soulshock. De vil lukke munden på de to pralhalse. Den ene af dem havde opstået sådan en plade, hvor der blev sagt Cool Kyle. Fundet en eller anden, der hed det over i Amerika. Og så havde taget en plade med Houdini og lavet sådan noget cutback, som det hedder, hvor man sender et brudstykke i gang på en pladespiller i træk. Cool Kyle, you got a big mouth. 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 A big mouth. Og da han lavede det, og jeg hørte det, så pakkede jeg min plade, og så vendte jeg min ryg, og så gik jeg ud af Thomas Bejle ned ad trappen og forlod stedet. Fast besluttet, om jeg aldrig ville vende tilbage. Og Jan gik med, og så var vi færdige med det sted. Da Thomas Bejle nu er bandlyst, må vennerne søge nye græsgange. De begynder at eksperimentere med at lave deres eget musik. Og så skete der noget irriterende, at TV2 pludselig udgav popmusikernes vise. Og jeg hørte på det der og tænkte, det er jo ikke ordentlig rap, det er jo dårligt. Og så blev det kun endnu værre. Så kom der en, der hed Mick Peck, som jeg forhåbentlig ikke alt for mange kender, som var en rædselsfuld, stridthåret idiot op fra Aarhus, som lavede en plade, der hed Rapperkonen. Og den lød sådan her. Rapperkonen, rapperkonen, rapper hele natten lang, mand, så synger en sang. Og vi kigger på det der, det var frygteligt, jeg mener, vi brugte al vores tid på hiphop. Vi vidste, hvad det rigtige var, så kom det der lort, og så blev det endnu værre endnu. En gammel afdanket sportsjournalist, som på daværende tidspunkt var et eller andet sted mellem 80 og skændtød, og var så rynket, at hans hoved lignede en sviske eller sådan noget. Og så han skulle så lave noget, der hed fodboldrap, ikke? Og det var så Gunnar Nu. Og det var sådan noget med, vi slår dem alle en for en. Og med finter og vrist og drible ben. Dribler med vores drible ben eller sådan noget. Det var helt forfærdeligt. Og alle de der ting kom, og vi stod hele tiden og tænkte, jamen, det er også der ved, hvad der rigtige er. Men vi kan ikke rappe på dansk, fordi det må vi ikke. Og det var simpelthen for tåbeligt, så derfor var Jan og mig, vi var meget snot på, det skal vi prøve. Jan, han havde sådan en mærkelig rap, der gik sådan cirka sådan her, som den her. Alle de tænker på at splice, men vi vil kun rejse. Og herhjemme har vi Simon Spies eller sådan noget. Han havde i hvert fald sådan en eller anden mærkelig Simon Spies rap. Og jeg havde så også prøvet der på FG at prøve at lave sådan en rap, der handlede om min skrivemaskinelærer, der hed Svend Erik. Og det var også på dansk, og den lød sådan her. Min skrivemaskine, den er meget flot, for den kan skrive med stort, og den kan skrive med småt. DJ Jan og Nikolaj Peik må erkende, at de ikke har talent for at rappe. Men en dag inviterer Nikolaj Peik sin gamle klassekammerat med. Hans navn er Ejner Enemark. Han kommer ikke fra hiphop-miljøet, og han stammer. Jeg sagde, Ejner, nu skal du rappe. Han var sådan, ja, helt klart, det vil han gerne. For sjov skriver Nikolaj Peik en raptekst til sin barndomsven. Det var sådan et eller andet med, da vi forleden dag var i Sorgenfri og tog ud til byen med linje CC. Mellem Lyngby og Hellerup var der intet stop, men der var grønjakker, der snittede sæderne op. Så var der sådan noget. Så jeg gav ham de der linjer der, og så sagde jeg, Ejner, prøv at rappe det her. Og vi satte et breakbeat i gang, og så gik Ejner i gang med at rappe. Og det lød helt vildt godt. Ejner! Hævet over enhver diskussion, at Ejner rocker sin mikrofon. Du kan godt gå hjem med dit skuffle nælder, når Jan han skrækker sin pladespiller. Ham Ejner der, han kom ikke fra hiphop-miljøet faktisk. Han talte en lille smule affekteret, han havde en affekteret måde at tale på. Så i stedet for at rappe, så citerer han rigtigt. Josh, Pike, Luca, gå for at sige. Vi kan aldrig være bøsser med alle de piger. Jeg tror, vi bare havde optaget det for skægt, og så på et tidspunkt kom jeg så, eller så har jeg det der bånd med til Nikolaj. Og så et eller andet sagde, hey, prøv lige at høre det der åndsvær, vi lavede her forleden dag. Prøv lige at høre Armejner, han er sgu ikke dårlig. En tumpet grim skuffle med sure tæer. Du vil have det hele, men alt hvad du får er mælkeskæg, øllebrød og morgen.